start. Svømmerne i heatet her, de er tilmeldt med en difference på 8/10, så det burde være et jævnt byrde heat. Louise er kommet i, så vi skal give en rigtig stor støtte her. Louise tilmeldelse i 8/24, så Louise vinder som nummer 7, så giv hende nu rygstød de sidste 50 meter. Så de sidste 25 meter her. Lad hende høre, at de kan løfte tag i Jyske Bank-boksen. Maria Liber from Ukraine is the fastest swimmer here in this third heat with a time of 1 minute 7.0.